Okay. Kildekritik af vores kilde den er af Ben Gurion fra 1947, den 2. oktober 1947. Ja. Og kilden, hvilken slags af kilden, det er et statement. Og hvem er ophavspersonen? Og det er David Ben Gurion, og han var den første premierminister i Israel. Ja, han var zionistisk leder på det her tidspunkt. Kilden, den er så fra den 2. oktober 1947. Kilden er i fuld længde, men retuscheret af udgiveren. Ja, og kilden, den er, oversat fra hebraisk, så den er ikke på originalsprog. Og kilden har sin oprindelse, den er udstedt af Israels ministerium. Ja, og dermed er det så en andenhånds kilde, fordi at den er blevet tilpasset af Israels ministerium efterfølgende. Ja, og så har vi noget om indholdet af kilden. Yes. Nej. Okay. Ben Gurion, han taler for, at jøderne skal have landet. Her vurderer han de farer og fordele, der ses ved de alternative planer, fremsat af UNSCOP, som der er FN's Palæstina-komité. Men på dette tidspunkt tager han det for givet, at FN's delingsplan faktisk er ved at blive vedtaget. Han påpeger, at hverken USA eller det derværende USSR endnu var kommet til enighed angående delingen. Desuden var USSR kendt for at favorisere en binationalstat, taget jødernes antal i betragtning. Ben Gurion behandler behovet for national organisation og logisk forsvar, hvilket er meget karakteristisk for zionistiske lederskab, hvilket gør forskellen mellem katastrofen og sejr i 1948. Talen slutter med en blomstrende optimistisk opfordring til fred og økonomisk samarbejde med de omliggende arabiske lande. Betydeligt er, at palæstinensiske arabere ikke bliver nævnt. Vi har et citat fra hans tale. Først læst det op på engelsk, og så på dansk, som vi så selv har oversat. History has been harsh to us, perhaps setting burdensome conditions which complicate our homecoming. But it has set conditions to which, in the final accounting, will not only allow, but will compel Arab and Jew to work together, because they need and complement each other. Det er så oversat som: historie har været hård mod os, måske belastende tilstande, som gør vores hjemkomst kompliceret. Men det har sat betingelser for, at der i det endelige regnskab ikke kun vil blive tilladelse, men det vil være en forpligtelse, at araber og jøder skal arbejde sammen, fordi det behøves, og de vil supplere hinanden. Vi siger så, at ham her, David, han har ikke lige tænkt over, at FN har været i gang med at lægge den her delingsplan. Og selvom at han prøver at opveje jøder og araber med at sige, at de skal, ligesom i det her citat, at de bliver nødt til at arbejde sammen for at få det til at virke, så lægger han stadig vægt på, at det skal være, at det er jøder, der skal have landet.